virkelig mærke det. Altså selvom der, han synger arabisk, men der har været danskere, der har været araber, der har været folk fra forskellige lande. Han har nogle vigtige emner, som vil ramme de unge på, så det er den måde at gå det på. Generelt så ved jeg faktisk ikke særlig meget om krigen i Syrien, fordi det er ikke sådan noget, man lærer i skolen. Der er ikke særlig mange af mine venner, der snakker om det, fordi at det har stået på i rigtig lang tid, føler jeg. Så jeg ved ikke helt, hvad der sker dernede. Men efter man har hørt deres koncert, og de snakker lidt omkring, hvordan at folk de ligesom bare følger med krigen, i stedet for at gøre noget ved det, det er ret tankevækkende, fordi det kommer så virkelig til en. Der er brug for aktivisme stadigvæk, og der er brug for, at der kommer nogen og sparker lidt til det hele. Der kan man bruge kunsten som en indgangsvinkel til det.